så skal vi ud og se på dyr. Ja, vi er ved at sætte et telt op. Sig noget. Hej. Ja, det skal sige Jeg noget vil sætte telt op. Ja, det kan vi godt se. Men det går ikke så godt for Selina. Hun har ikke rigtig styr på snorene. Skal jeg tage den snor herover så? Se. Der er dem over. De kan ikke finde ud af det, så de har fået den dårlige. Hallo? Se, han er fra her. Hvad har jeg? Vi har været til stævne i dag. Jeg har ikke, fordi jeg har fået en. Og Det er fordi var Selina, rigtig hun sjovt. har nævet mig i numsen. Rigtig sjovt. Det var sjovt. Så det er telt op. Og ved du nu hvad? skal du Jeg har spørge faktisk Tanja. reddet alligevel i dag. Og nu jeg har vender vi været kameraet mod Tanja. Hvad har du at sige, Tanja? Anna er lige en, der gerne vil sige noget til kameraet. Jakke, hun er en tyk Hvad fisk. har du at sige til Lapses lille ulykke? Ikke så godt. Hvad har du at sige? Det er bare så typisk at det er synd for Lappers. Og mig og Lande vil også gerne udtale os. Mig og Lavas, hvad hedder den, Mulan, vi synes, at det var ikke så godt. Hvad synes du, Winston? Nu er du ikke helt færdig. Og nu har Papaya slået en prut, så nu lugter der også i hele stallen. Jeg skal lige hente nogle penge. Hvad har du så at sige, Selina? Er du træt? Ja. Hvad med dig, Tanja? Det er jeg også. Hvad med dig, Mathilde? Hvad har du at sige? Ingenting. Hvad med dig, Anna? Mener en, der vil snakke til dig? Ja, det gør du. Hvad med dig, Hanna? Hvad har du at sige? Jo, tak for det. Nu kommer Børge. Nøj, hvor var det en flot performance.